Jo, hvad sker der? Pami her, mere fokus på undergrunden. Shelby, en dygtig artist, som har 8.000 monthly listeners på Spotify. Han har en single, der har 150.000 streams. Og så lavede han også Prada før tidligere i år sammen med Young Ju fra Israel. Den nye lyver her, den er produceret af Jeppe Røn, så igen Israel Camp Affiliate, skal vi kalde ham det. Jeg glæder mig til at høre den her. Vi skal bare have en tjek ud med det samme. Hvis du jo er en undergrundsartist og gerne vil lave en aftale med mig omkring en reaktion, skriv en DM her, og så lad os finde ud af noget. Vi skal høre Shelby lyver. Du kan se på en bom, når han lyver. De med det hele vejen, når du flyver. De rykker med en løsning, skyder. Vi rykker under stræk, ingen tøver. Befriet dig fra blokken, det er min løver. Hentet flere gange, når vi kører. Der er tre bager nu, så vi løver. Ikke tid til at fatte lave manøver. Der er fri bær nu, så vi lover. Ikke tid til at falde lave manøver. Ikke tid til at falde lave manøver. Der er fri bær nu, så vi lover. Ikke tid til at falde lave manøver. Ikke tid til at falde lave manøver. Vi er det hold uden Captain Haddock. Vil du spille? Ikke fordi at det lyder præcis som ham, men jeg får sådan en smule M. Honcho vibes. Altså jeg synes at vi bevæger os sådan i lidt samme lydunivers. Og jeg ved ikke, om det er også fordi, at på coveret, der kan man jo ikke se hans ansigt. Altså, jeg ved det ikke. Jeg synes også bare sådan lydmæssigt, det er sådan lidt... Det lyder som en single, som kunne komme fra UK eller andet sted, føler jeg. Men okay, det var omkvædet. Lad os høre vers 1. Vi er det hold uden Captain Haddock. Vil du spille dum for dig med en stabber? Roller trunken, ikke være lige så black up. Job ind i bilen, har du brug for en backup. De støder på hinanden, en er strapped up. En med kanon, den er let up. Men Young Jean, han er varm, nu han chop up. Flyvende hele øjet rundt, nu med stack up. Pludselig vil man gerne lige her. Tag det ind og også, så vi flere. Kærlighed og loft i kvarteret. Giv ham bare en stang, han kan levere. Du kan se på en bums, når han lyver. De med det. Og så skete der også det her sådan meget klassiske, som er virkelig er blevet en ting i hiphop. Det der med, at du rapper første del, og så kommer der sådan en lille bid til sidst, du skal harmonere. Og der synes jeg faktisk, at han kan begge dele. Jeg synes, at han får rappet fint i starten. Vi er et hold uden en Captain Haddock. Hvis du spiller dum, får du med en stabber og ruller tungt med gevær ligesom Black Ops. Shelby kan noget. Vi lytter videre. Vi skal høre omkvædet, og så skal vi høre andet vers. Formoder jeg, der er. De med det hele vejen, når du flyver. De rykker med en løsning, skyder. Vi rykker uden at snakke, ingen tøver. Befriet dig fra blokken, det er min løver. Hentet flere gange, når vi kører. Der er tre bager nu, så vi løver. Ikke tid til at falde lave manøver. Der er fri bager nu, så vi løver. Ikke tid til at falde lave manøver. Ikke tid til at falde lave manøver. Der er fri bær nu, så vi lover. Ikke tid til at falde lave manøver. Ikke tid til at falde lave manøver. Den er bønner, den spytter med ild. Og jeg sværger, den kigger. Der er lige sådan et ord, han får sådan harmoneret der, inden det bliver sådan, altså sådan helt rap leveret igen. Når det kommer igen, så får jeg en lige pause der, fordi det lyder godt, og der vil jeg ønske, der noget mere af det. Den er bønner, den spytter med ild. Og jeg sværger, den kigger så hissigt. Hun ved godt, at linjen er busy. Så var min fredag det helt forudsigeligt. Situationen, den kan hurtigt blive stik i. Young Gun, han står klar med den blik i. Det kan ende ligesom Tupac og Biggie. Lad være at snakke til mig, hvis det ikke er vigtigt. Pludselig vil man gerne alliere. Tag det ind og også, så vi flere. Kærlighed og love til kvarteret. Giv ham bare en stang, han kan levere. Du kan se på en bum, snor. Og jeg synes, at den der harmonerende del er rigtig god. Og det er også fordi, at det er nogle gange med til at løfte niveauet, hvis at din rap ikke bærer sangen fuldt ud alene. Altså, jeg synes, han rapper fint. Men det virker til, at han lige kan tage det måske et niveau højere, hvis han harmonerer noget mere og bevæger sig i den verden. Det vil være mit gæt, min antagelse her. Og så elsker jeg jo, at i 2022, der får vi stadigvæk unge gutter, som snakker om, det kan ende ligesom Tupac og Biggie. Jeg synes, han er godt på vej. Jeg synes, at jeg kan se noget i Shelby. Du kan se på en bums, når han lyver. De med det hele vejen, når du flyver. De rykker med en løsning, skyder. Vi rykker uden at snakke, ingen tøver. Befriet dig fra blokken, det er min løver. Hentet flere gange, når vi kører. Der er tre bager nu, så vi løver. Ikke tid til at falde lave manøver. Det var, han siger, ikke tid til at falde lave manøver. Bare lige den del der. Fuck, det gør bare, at det hele bliver løftet. Jeg vil ønske, der var lidt mere af det. Fuck, det er godt. Lad os lige høre den sidste gang. Ikke tid til at falde lave manøver. Der er tre bager nu, så vi løver. Ikke tid til at falde lave manøver. Ikke tid til at falde lave manøver. Der er fri bær nu, så vi lover. Ikke tid til at falde lave manøver.
Ikke tid til at fatte lave manøvrer. Okay, det her var Shelbys nye single, der hedder Lyver. Jeg kan se en masse positivt omkring Shelby, og jeg kan forestille mig, at han kommer til at lave rigtig meget dejlig musik i fremtiden. Den her sang her personligt lander ikke lige på min egen playliste, men der er stadigvæk masser af gode ting med sangen, og jeg har nævnt de fleste undervejs, synes jeg. Skriv, hvad I synes. Jer, der ser med lige nu, jeg synes bare, I er de sejeste, I er de dejligste. I er bare for vilde, at I er med stadigvæk på alle de her undergrundsting her, hvor der ikke står de største navne i titlen. Tak for jer. I betyder så meget. Skriv, hvad synes I om Shelby Lyver? Og gå ind og hør nogle af hans andre ting, fordi Shelby kan altså godt noget. Shelby skal man faktisk holde øje med. Jeg tror, giv ham et år eller to, så kommer der bare et smask fra Shelby. Shelby er også et fucking fedt navn. Det er også en ting, jeg ikke snakker om så tit, fordi jeg synes, jeg tit har folk nede af navn. Men Shelby er et fucking fedt navn.